Vel er jeg ikke H.C. Andersen, men jeg vil følge i hans hjulspor gennem dalerne i Sverige. Og vel er jeg ikke Jenny Lind, så om lidt der hopper jeg hestevognen for at se på det nutidige i dalerne. H.C. Andersen foretog i alt 29 udenlandsrejser. 6 af disse gik til Sverige, og hans rejse fra den 17. maj til 16. august 1849 var den længste af Sveriges rejserne, og det nærmeste han kom på en egentlig ferierejse. Den stod der ikke dengang Andersen begyndte sin rejse her ved porten til dalerne. I mellemtiden er hesten blevet et symbol, og de fleste tager en med hjem som souvenir. Jeg tror, jeg lader den der stå. Jeg kan godt forstå, at Benny han ikke vil have den store hest med hjem, for den vejer mere end 66 ton og er dermed verdens største. I dag der fremstilles der mere end 350.000 dalerheste hvert år. Og det er helt naturligt, at det blev en hest, der blev symbolet for dalerne. Allerede midt i 1800-tallet dukkede de første dalerheste op. De kom fra skovarbejderne, som i de lange mørke vinteraftener sad omkring det åbne ildsted, hvor de med deres kniv snittede de første heste. Og netop hesten var et oplagt motiv, idet den i det daglige skovarbejde var det vigtigste arbejdsredskab, når tømmeret skulle transporteres ud af skoven. Når dalerhestene var snittet, blev de ofte brugt som betaling til rejsende handelsmænd, som bragte dem rundt i Sverige. Omkring 1922 opstod den første egentlige produktion af hestene, som blev dekoreret i de karakteristiske mønstre, men det var først i 1939 i forbindelse med verdensudstillingen i New York, hvor en kæmpe dalerhest blev opstillet, at den blev verdenskendt og et symbol for Sverige. Jeg trænger nok 2 år for at lære det her. Hvor er vejret dog lunefuld. Da Andersen kom igennem Cederdalen, regnede det, så det pjaskede. Det var næsten en syndflod. Men Andersen havde andre tanker i hovedet. Sagt med hans egne ord. Herlige værtshus i Ceder. Hvor længes jeg nu mere efter dig end din berømte dal. Jeg har valgt at rejse, som de fleste danskere gør, nemlig i bil. Jeg overnatter på campingpladser, hvor jeg prøver at finde en plads helt for mig selv, kun omgivet af naturen. Mange af pladserne ligger lige ned til vandet, og det får mig til at tænke på fisk. Måske skulle jeg invitere Benny på en omgang stegt ørred. Når du camperer i Sverige, kan du ikke bruge dit almindelige danske eller internationale campingkort. Du skal købe et specielt svensk. Hvis du ikke har bestilt kortet, inden du tager hjemmefra, kan du udfylde et midlertidigt kort, når du ankommer til pladsen. Selve kortet er gratis, men du skal købe et årsmærke til 45 kroner.
det ikke sjovt, at vi lige skulle mødes her, hvor Østerdalelven og Vesterdalelven også mødes? Jo. Vil du høre, hvad H.C. Andersen har skrevet i sin rejseberetning? Ja. Klar som et havs bølger strømmer den mægtige elv. I uendelige bugter, gennem skovørkner og vekslende sletter, snart udvidende sit dybe leje, snart indtrængt, afspejlende de hældende træer og ensomme byers røde bjælkehuse, snart styrtende som en fos over mægtige klippeblokke. Milevidt fra hinanden, ud af bjergryggen mellem Sverige og Norge, kommer Øster- og Vesterdalelven, der først oven for Bålstad flydes sammen i et leje. Elve og søer har de optaget i deres vande. Det må jeg nok sige. Men jeg kan ikke lade være med at tænke på, hvordan H.C. Andersen kom over de brede vande. Det gjorde han på sådan en flådebro, som jeg går på nu. På Anders' tid fandtes der adskillige af dem, så man kunne komme fra den ene side af elven over til den anden. De er for øvrigt ret praktiske. De kan hæve og sænke sig alt efter vandstanden. Nu om dage er der næsten ingen tilbage. Jeg går faktisk på en af de sidste, som ligger her i Dalarne. I det lille samfund Sundborn ligger Carl Larsson-gården helt uberørt og ser ud, som da den berømte svenske kunstner døde der i 1919. Carl Larsson blev 66 år gammel og blev kendt for sine akvareller fra Dalarne, hvor motiverne var hjemmets idyl, udført i lyse farver. Siden har denne stil fået stor betydning for skandinavisk boligindretning og design. Dette store dejlige rum fik en helt speciel betydning for Carl Larsson. Det var nemlig hans atelier. Og selve indvielsen, den var også noget ganske særligt. Det var nemlig en lille privat fest, nytårsaften 1899. Carl Larsson, han var lidt af en finurlig mand, og det kan man se i det her gæsteværelse, hvor han blandt andet havde indført, at man skulle indskrive sig på den her låge, hvis man havde sovet i den her seng. H.C. Andersen mødte aldrig Carl Larsson, som blev født 4 år efter digterens besøg. Men vejene krydsedes alligevel i 1877, altså 2 år efter H.C. Andersens død, da Carl Larsson udførte næsten 500 illustrationer til den store digters eventyr. Overnatningsmulighederne på Anders' tid var enten præstegård, værtshuse eller gæstgiverier. Netop her overnattede Andersen i Leksand. Mange har ofte grint af Andersen og hans rejseudstyr, som blandt andet indeholdt et reb som dette, så han kunne fire sig ned, hvis der skulle udbryde ild. Jeg ville nu nok have valgt et tykkere reb. Når Andersen sad om aftenen og hyggede sig, klippede han papirklip. Og så en aften, hvor han sad der, kom der en lille pige hen til ham. Hun var meget optaget af hans papirklip. Andersen syntes så godt om den lille pige, at han klippede en tyrkisk moské med minareter. Hun blev afsindig lykkelig og løb ud til sin mormor og viste hende det. Lidt efter bankede det på døren, og udenfor stod mormoren med et fad fuldt af pebernødder. Jeg bærer de bedste pebernødder i Dalarne, sagde hun, men de have de gamle faconer fra min mormors tid. Herren klipper nu såvel
skulle han ikke kunne klippe os nogle nye faconer. Andersen klippede nye faconer. Han klippede danserinder, han klippede vejrmøller, han klippede figurer fra nogle af hans eventyr. Og mormoren kiggede på dem med stor begejstring. Der skal blive nye faconer, sagde hun, men de er svære. Og så håbede Andersen, at han levede i dalerne i nye faconer af peberkager. Vi er højt oppe i dalerne. Vi er ved Siljansøen, dalernes øje, hvor i Sollerøen med sin skinnende hvide kirke danner øjestenen. Det var nu lidt synd for Andersen. For 18 år efter han havde været her, fandt man en flåkniv af elben, der er over 6.000 år gammel. Senere er det blevet til utallige fund, især på den nordlige del af øen. Og i dag er det dalernes største vikinggravplads. Området hedder Bengtsarvet, og allerede i vikingetiden lå der en by her. De gamle gårde er hentet fra forskellige steder i Sverige og genopført på området. Det er ikke noget egentligt museum, for udgravningerne de ligger spredt rundt mellem øens huse. Men det giver dermed mulighed for en god tur rundt, ja, man kan faktisk sige en vandring gennem historien. Jeg vil gerne byde dig velkommen, Vibeke. Tak. På det her gæstgiveri. Skål. Skål. En brændevin som på Andersens tid. Og jeg tror også, den mad, vi har fået her, godt kunne være blevet serveret, da han var her. Der er lidt matjesfiléer og lidt hvid sild. Så er der en kalvesylte, en spegeskinke, og herover har vi en hestepølse. Så jeg tror fuldt ud, det kunne have været fra Anders' tid af. Og det synes jeg, du skulle prøve. Skal vi gå i gang? Det synes jeg, det ser rigtig spændende ud. Jeg tænkte faktisk på vejen herover. Kunne du ikke tænke dig at komme ned og besøge mig ned på campingpladsen og se, hvordan jeg bor? Jo, det kunne jeg godt. Men jeg er faktisk så travlt med at finde de der forskellige steder, Andersen har været, så det kommer nok til at knibe lidt. Jamen, jeg har ellers tænkt mig, at jeg vil lave et måltid mad til dig. Ja, jeg kunne måske udskyde noget. Jo, tak. Andersen var vild med porter. Og hvad har du ellers tænkt dig at lave i eftermiddag? Jamen, jeg har faktisk tænkt mig, at jeg vil op på en af udsigtspunkterne her ved Siljansøen. Har du lyst til at gå med? Nej, jeg tror, jeg skal finde en kirke i stedet. Du bliver nede på jorden? Ja. Okay. Så er der kun få meter til toppen, og jeg glæder mig til udsigten.
Området omkring Siljansøen det er ideelt for vandreture. Jeg har valgt at gå op til det højeste punkt, Gesundabadet på 514 meter. Området det er meget øde, og det ser man blandt andet på, at der lever elge, som de fleste steder i Sverige. Men der lever også over 100 vilde bjørne i de store skove. Hvad søren, Benny? Hvad laver du her? Ja, jeg sidder og nyder udsigten og venter på dig. Jamen, hvordan er du kommet herop? Og jeg tog da bare liften. Liften? Ja. Det må være en skilift. Ja, det ved jeg ikke. Jeg havde ingen ski på. Men du må da være tørstig efter den lange travetur. Det tog jo sin tid. Jamen, det er jeg faktisk også. Værsgo, den har jeg købt til dig. Skål. Skål. Ej, jeg gør det i kaffe. Går du med ned så, eller hvad? Ja, det kan da godt være. Vi skal ikke have ski på, men... Nej. Ja, der er jo smukt heroppe. Det synes jeg. Jeg er også heldig med vejret. Har du set noget af det på vejen op? Du er jo gået med ryggen til. Nej, jeg har stoppet op og kigget, og jeg har simpelthen også siddet ned og slappet lidt af. Kigget efter bjørne. Nå, er der sådan nogen her? Mm. Ja. Men det var ikke dig, jeg så så? Nej. Er du sikker på, at det ikke var dig, der havde en bjørn på? Jo, i går. Der var jeg sikker. For at rejse i Sverige, må man have en vogn. Jeg havde været nødsaget til at købe en sådan, havde ikke landshøvdingen venligst tilbudt mig sin til hele den lange rejse. Professor Skrøder forsynede mig med slanter og pisk. Falkrans skrev rejseruten, og en for mig og på mit rejseliv egen fart begyndte ikke ulig dem, man gør i Amerika, hvor endnu ikke jernbanenettet når. Det var ganske som rejselivet for 100 år tilbage, imod hvad jeg ellers var vant til. Sådan skrev H.C. Andersen. Andersen skriver i sin rejseskildring, at han altid havde en pose slanter med sig. Ja, det var kobbermønter af ringe værdi, som han brugte til at dele ud til de fattige, til hyrder og til ledvogterdrenge, der åbnede alle marked på hans rejse. Når det var godt vejr. Hvis det øsede ned, så måtte Andersen selv ned ad bukken og åbne ledet. Og det passede vist ikke Andersen. Selvom Dalarne nok er mest kendt for sine små røde træheste, så har de altså også rigtige heste. Nu er det tid til en ridetur. Ja, så er vi klar. Ja. I Rättvik måtte jeg følge landets skik, stige af hos præsten og få natkvarter. Men før han hørte mit navn, var jeg ham allerede velkommen. Siden blev det som en fest. Og da jeg den følgende dag med ham gik til den nærliggende vandanstalt, stod ved broen en hel flok børn. De svingede med huen. De kendte ham, der havde skrevet eventyrene.
Andersen er her oppe i Dalarne, var i går nyheden. Og netop her i Rætvik findes disse små, gamle, rustikke huse. Det er kirkelader. Når de rige bønder skulle i kirke, kom de enten ridende eller sejlende hertil, gik ind i hver sin lille lade, hvor de havde deres stadstøj hængende, tog det på og gik i kirke. Når gudstjenesten var overstået, gik de ud, skiftede deres tøj og tog til hver deres lille bygd. Så. Det er jo ikke hvem som helst, jeg skal lave mad til. Så, Benny. Det ser lækkert ud. Ja. Det er næsten som på en førsteklasses restaurant. Det er en førsteklasses restaurant. Det lyder jo godt. Det tror jeg må sige med H.C. Andersens ord, at rejse er at leve. Lige nu er det. Ja, det må man da sige. Skål og velkommen. Skål. Tak skal du have. Tak fordi du ville se mig. Man tror da ikke nogen gange, det har været hårdt for H.C. Andersen at rejse rundt? Det har det jo nok. Det er jo nok ikke gået så nemt, som det gør nu om dagen. Men jeg tror da, at med sin hestevogn der, han har rejst sådan 30, 40, 50 kilometer hver dag alligevel. Det er trods alt. Men jeg tror ikke, han har fået pasta. Nej, det tror jeg heller ikke. Jo, måske dengang han var i Italien. Det kan godt være, men det er jo nogle år siden. Og jeg lånte salt og peber. Ja, det var så. Tak. Og der er lidt svensk fladbrød. Det lyder rart. Benny, nu bor du jo næsten de samme steder, som H.C. Andersen gjorde. Kunne du slet ikke blive fristet til at tage på camping? Jo. Når jeg nu ser den skønne middag, du har fremstillet her, og hvor hyggeligt dit lille kombicamp er, så kunne man måske godt. Jeg tror måske også, at Andersen ville have gjort det, hvis det eksisterede på den tid. Men jeg synes ligesom, jeg skal følge i hans spor, og derfor opleve nogenlunde de samme steder, hvor han boede. Her i Falun besøgte H.C. Andersen selvfølgelig kobbergrupperne. Her hørte han en historie, som faktisk er autentisk. Her i Svelge var det 1719, at man fandt liget af en ung bjergmand, der syntes at være faldet ned samme dag. Så uforandret så han ud, men ingen kendte ham. Der trådte en gammel kone til og brast i gråd. Den døde var hendes brudgom, som for 49 år siden var forsvundet. Hun stod rynket og gammel. Han var ung, som da de to mødtes sidste gang. Selve kobberudvindingen den sluttede den 8. december 1992, men siden 1970 har man kunnet komme ned og besøge de kobberminer, der ligger 55 meter under jorden.
Så meget nyt og interessant har jeg set i de sidste dage, at der kan blive en hel bog deraf. Hvor lide kender vi dog hjemme i Sverige, hvor meget ejendommeligt er her at se. Jeg har kun kigget lidt ind i landet, og min lyst er vakt til et andet år at gå dybt ind i den nordligste del. Jeg har nu nærmet mig grænsen af Finnmarken, som den nordre del af Dalarne alt kaldes, og det er et sandt Schweiz. Dertil så beboet med venlige mennesker, så afvekslende og solbelyst. Jamen, skål og tak for denne gang. Selv tak. Nå, Benny, fik du så set det hos Andersen, du gerne ville? Jeg har fået set en del. Men nok ikke alt det, jeg gerne ville. Det vil jo tage sin tid. For øvrigt kunne det jo være skægt at prøve at se, hvor han ellers har rejst i Italien og Tyskland og måske de danske herregårde. Helt sikkert. Det kunne vi jo også gøre sammen. Det kunne da være spændende. Jeg kunne godt tænke mig at komme til England, faktisk. Det kunne jeg da også. Men ved du hvad, jeg har faktisk købt en lille gave til dig. Ej, det er næsten for meget. Og hvad skulle det ellers være end en dalerhest? En helt ægte dalerhest. Værsgo. Tak. Den vil jeg sætte hjem på kaminhylden. Ja. Jeg har også en lille gave til dig. En meget lille, bitte en. Værsgo. Hvor er den sød. Det må virkelig være en af de mindste dalerheste, der findes. Det er en mikrodaler. Skulle lige stå sammen. Sådan. Ej. Det må jeg nok sige. Ja. Jamen, skål igen. I lige måde. Tak for en god tur. Selv tak.